Halløj, og glædelig jul. Jeg håber, I har haft en god juleaften, og jeg har fået alt det, I ønskede jer. Med masser af gaver og god mad og hygge med familien. Ja. Denne episode den har ikke rigtig noget formål, som mange af de andre gennem tiden har haft. Vi spiller bare nogle spil. Hele mappet det er blevet dækket af sne, fordi det er jul. Ja, det er gjort den 25. og det er jul i, sådan, i Amerika og i England og sådan de andre store lande. Så derfor så er det først nu, det er hele blevet dækket af sne. Og det er vi så ude og kigge lidt på, og ja, bare spiller nogle spil, og får nogle wins, og hygger os det. Og så må jeg også gerne huske at gå ind i Support og Creator-koden, tænker jeg, og skrive kønne, og det er bare dejligt. Og I skal huske, hver 14. dag, der resetter den her kode, så det kan være, I kommer ind en dag, hvor der ikke står noget. Det er noget, den gør automatisk, den fjerner, jeg tror, det er hver 14. dag. Jeg er ikke 100, men det mener jeg. Så kan I lige skrive kønne igen, hvis det er gået væk, eller hvis I ikke har gjort det før, så må I også godt gøre det. Det er skam ikke det. Jeg har lige noget til dig. Hvad er det, du har til mig? Det er en gave. Ah, hvor er du henne? Ja. LOL, det er en gave, det er en boogiebomb, mate. Wow. Wow. LOL. Wow. Troede du virkelig, at han ville give dig en gave? Men det kan godt være, jeg tænkte, at han havde, måske lige havde klaret den. Og så ville han give mig, så jeg kunne klare min også. Så er han bare ond. Men ja, det er nu. Jeg kender nu mig ikke godt nok. Nej, hun bare ikke. Jeg troede måske, det var fordi det var jul, så var du måske lige lidt venligere, end du plejer. Ja. Det var jul i går, kønne. Ja, det er jul i England. I USA, vil jeg sige. Der kommer jeg lige med et opfølgende geografisk spørgsmål. Hvor er det, vi er henne lige nu? vi er ikke ret langt fra England. Så skal jeg nok være det fra. Ja. Han er nok, har man nok helt langsomt. De er døde. Absolutely clean it, mate. Ej, hvor okay, der var en der også. Jeg var sniped, dang it. Hvor er det her omkring? Du er bare landet over vind. Der er sådan et sted, hvor sneen ikke er der. Der er sådan en lille plet, hvor der er noget sne. Ude ved en masse sne. Ja. Så kan du ikke være tvivl om, hvor det er. Fantastisk beskrivelse. Ja, der er et andet sted, der er sådan et sted, hvor der ikke er noget sne overhovedet. Altså en lille plet. Er det tæt ved huset, eller hvad? Ja. Bag huset, så er der sådan en lille skråning eller sådan noget. Du må lige nu det rundt. Jeg kommer ud til ham. Det kan jeg er i gang med at løbe rundt. Ja, men jeg kommer ud til det alligevel. Der er stadig boys i byen. Okay. Boys is back in town. Lige... Boogie bomb! Shubi! Er det... Fly, der skyder til mig. Det var det sgu. Okay. Jeg kommer. Skal lige smadre den her dumme væg. Og der kommer også et fly. Nå. No. Ja, det er jo her. Kommer grapplerne. Der er to. En nok. Den anden er vildt derovre. Den er flyet. Jo. Prøv at tage fokus på ham på flyet. Yeah. Han... Og han er alene ham i flyet. Der er to fly. Der er to fly. Åh. Oh. Hvad fanden laver han? Han er ved, har vi flyet. Au, der kommer den fly bagfra. Au, jeg er blandt andet. Han er død, har vi flyet. Yes. Wow. Kan du lige lade være? Hvor fanden var han? Han er der helt nede. Nå, der er noget. En nok. To nok. Red Knight, der var sådan næsten af os. Ikke rammer. Han var sindssygt op. Han givet 100 eller sådan noget. Yes. Oh ja. Med quad død fra Vestdagen. Så er en turret nede nord. Ja, han mistede det skud der en eller anden grund. En eller anden, der landte op. En lige under mig. En i en turret. En der går op omkring mig et eller andet sted. Ja, han er nok ham op på jer. Har du ham i... Oh, der er en nede også, okay. Jeg tror også, det er en, der er henne ved de jord. Der er en hernede også. En nede ved dineren også. En nede på mig. Der er tre mere nede ved diner. Han er sikker. Både spætner, han er high. Jeg digler ham bare. Hold med hvad? Han falder ned igen. Der er to der. Der er en over, der er sgu. Fan. Han er nok, han satte en trap. Han tager mig, men han er nok.
Han er low. Nice. Nå, de står inde på idiot nu, eller hvad? Ja, idiot. Åh, oh, I see. Kæmpe træt. Jeg står inde på noget. En ramt 110 på idiot. Der er en, der ved, der vil løfte. Der ligger en portal ved flere. Ja, han er lav, som der dykker hele tiden. Han rammer også. Han rammer ved at sidde. Åh, okay. Jeg ved igen. Han er nok. Sådan der. Han død. Ja, ja, det gør de, ja. Der er de zipliner. En sniper i luften på 110. Zipliner, så... Ja, der er nede under os. Der er også to, der kommer over fra 150. Der kommer en der. Åh, nå, Isko. Så kommer en. En lige på mig. Nå, han død. Åh, der står en inde i træet. Hva? En under træet, lige der. Åh, for helvede. Fik du ham? Ja. Hold da chefte gennem et sted. Jeg kan ikke se ham, hvad han er der skin på. Jeg gik også derind. For at ligesom, der er lånet, og der er op. Ja. Den kommer ned der. Ej, sku. Ej, vent, hvad? Jeg tror det var vores nage. Gør det med. Først down, så er den sidste han oppe i dig, Sakke. Ja, men han kravlede ned. Jeg prøver lige for at risse. Jeg var intet liv, så jeg er bange for at gå ned forbi ham her. Jeg tror, han er low. Yes. Sådan, vi er 3 mod 1. Han sidder lige her i en boks. Kom op. Ja, det skal fylde ryk også. Nå, jeg prøver nok ham. Han er ude i stormen. Han tager noget zone damage ned. Han skal ned bare spille. Han dør. Han? Ja. Og jeg fik killet på ham, okay. Nej. Jeg har kun en shotgun. Jeg sniger mig ind på ham. Der er også en i huset bag dig. Oh no, han er endelig jo. 5 HP. Den er. Oh shit. Han grappler. Hold da chef, giver god loot. Ej, hvor er jeg glad for, han ikke brugte den skar mod dig. Ja, vi havde kun en shotgun jo. Jeg går bare og sigter på dig med en grappler. Ja, det skal ligge. Skal lige passe på, hvem du sigter med den der. Nej. Kan du få? Oh shit. Fuck. Jeg må flygte fra den nye kønne. Jamen, jeg tænker, jeg skal nok heller ikke spille alle skudene på den. Så det... Hej ven. Rammer begge to. Dobbeltskud der. Ja, ja, jeg var lige skudt op her. Er der intet liv ham, reindeer? Ja, han kommer op der. Oh no. Oh no. Det er så for uheldigt, at jeg ikke rammer noget. Han er endelig liv. Død. Blå, alle nu bare første. Jeg er også. Jamen altså. Boogie bombs! Ej, så tager jeg dem ikke engang. En gang til! Jeg fik ikke boogie bombs. Så hopper og begynder til at dræbe dig. Så kommer jeg hele vejen op til der, hvor du bor. Selvom der er uendelig langt. Nej! Nej! Han dræbte sig selv. Der var en. Tag. Nede på dig. Ja. Ja, det må man sige, det... Han er du. Vi kan finde det så. Høj, der er lige derinde. Ej, boom. Han er inde i liv, ham her. Kommer en rushen. Oh my god. Han har også en derom. Ja, okay, rip. Den har du i sku. Nej, der var mere. Dang it. Jeg kan godt lave på ziplinen. Det går. Oh my Christ. Klar. En, han er død på ziplinen. Der er to mere nede under ziplinen. Tre mere. Kant. En nok. Hvor er han? Lige dernede. Lige nede foran side. Han er død. Bare rolig. Isko, han dør for holdet. Ja, jeg dør for holdet. Først, der er en, der sidder helt over. En nødt. Han er livet, eller... Nej, okay. Du dræbte en. Den er bag ham. Ser han mig her? Det gør han. Den sidste mand, der er tilbage om det. Nej, så er jeg skørt.
Prøv at sætte en trap. Død. Så I skulle have en død for holdet? Jeg er død for holdet. Ja, de er alle sammen hvide. Okay. Lad os dræbe den, før jeg kan spille på klaver. Hvordan spiller jeg på klaver? Hen på klaveret. Ja, der er seriøst på klaveret. Ja. Det er en nok. Ja, der er skidt dem der. Ham 33 hvide. Død. Ej, I skulle holde. Ej, det gjorde ikke det. Skal jeg så starte forfra? Ja. Oh my god. Og Strahl til ramme 3 tester på en gang. F, G, A. A, den anden med den der mærkelige en der på. Og G, A. Kan jeg gå ned herfra? Nej, du skal G på G først. Ja, kan jeg gå? Nej. Nej, jeg kan. Og fra igen. Og så A, den der mærkelige en. Og så G, A. Så kunne du hoppe hen på G, hvis det var, men okay. Og A. Ja. Han er nok. Ej, en shotgun. Det finder vi aldrig af. No skin. Der er to. En nok. Han er over ved mig. Der er en der. Han er ramt for 50 skjold. Død. Nok. Døde Mathilde bare. Hun døde i Lonely. Nå, jo, det er rigtigt. Ja. Hvorfor rest lige ovenover? Der er intet liv. Okay, nu skal vi, men han har 40 liv. Ej, der er en skold... Jo, skoldtrooper her. Hold chef, den tryhard er ham her, han er. Han er så sku whimsy. Nå, sorry. Hvor skal så hen? Han hoppede der, hvis det var det. Han hoppede der. Ej, det er ikke godt. Han er ramt 2 gange i hvert fald. Han har kun 18 skud tilbage. Han nok. Haha! Jeg tror, han er decideret ud til frisk. Det tror jeg også. Og så en ovenover, han kommer her med en shotgun, og han er ramt alt skjold. Han er fuld, fuld. Dang it. En skjold 75. Fed. Jeg prøver at tage væk i flyet, han er hvid. Han har ramt skjold ham i flyet. Ja, han er ramt af tager. Han er nede ved andet by. Han har en zipline og væk af flyet. Han er nok, han på zipline. Prøv at stinke for noget. Jeg er oppe i dig. Jeg er nok en af dem. Ja. En low. En nok. De er resten herovre. Kan jeg. Foran mig, lige den der boks der. Død. Lukket en af dem. Den anden prøver at komme op, han er død. Nej, han har intet liv. Oh my god. Nice. Og de er på hold, okay. Pickaxe. Nå, han døde i stormen. Invisibility won the game. Tweet. To grappler. Hvad er det? What the fuck?